Jeg vil lige fortælle en historie fra den her legeplads, hvor at jeg altid kom med mine børn, da de var helt små. Det var en almindelig skoledag, klokken var 11 om formiddagen, og der var så tre skolebørn, der legede rundt hernede. Og så kommer der en spritstiv mor til de her tre børn ind på legepladsen og råber op og opfører sig helt tumlumsk. Og børnene stikker så faktisk af. Og jeg tror, at det ene hverdagsbillede, det er sådan et billede, man skal tage med sig, for det er faktisk hver tiende barn i Danmark, der vokser op med en fuld forælder. Og når børnene og forældrenes tarv og interesser clasher med hinanden, så må forældrene have vigepligt. Så må det være børnene, der er det vigtigste. Vi skal være meget bedre til at forebygge. Vi skal være meget bedre til at fange problemerne i tide, så de ikke vokser sig for store. Men der er altså også nogle familier, hvor at tingene er gået så galt, at barnet skal have lov til at have en tryg barndom et andet sted end hos sin familie. Det synes vi, at vi som fællesskab skylder de børn, at de får en start på livet, hvor de har samme trygge fundament, som de fleste danske børn har.